står der tid i efteråret en gang for, de vil gerne have en testplads, for de var ved at udvikle en interaktiv teaterkoncert for de yngste elever. Og vi har så haft sådan en dialog frem og tilbage, og så skal vi så nu se, hvor det står lige nu. Jeg er sikker på, at efter vi er færdige med den her koncert, muligvis skal skolens anden klasse også vise det her. Så det kan være, der bliver udviklet efter vi er færdige. Det er næsten det, hvor der kommer mere til. Men det er sådan, hvad vi er nået frem til her i dag. Men inden vi går i gang, så har jeg lovet lige at give ord til Viggo. Han vil lige sige et par ting. Det er bare ganske kort. De fleste af jer har kigget på det her stykke papir, jeg ser, der ligger rundt omkring. Og det er vigtigt for os at få den her feedback, for at vi kan komme videre med projektet. Og det er som sagt ikke færdigudviklet. Så det I ser og hører, det må ikke ligesom sammenligne med sådan et eller andet disco-univers. Men vi vil gerne snakke med de forældre, der har tid til det bagefter, ganske kort, lille video-interview, 20 sekunder. Der ligger den sorte bog dernede. John, vil du lige løfte den sorte bog? Nu er det ikke en sort skole, men det er heldigvis en sort bog. Sådan. Den er ikke til at oversætte. Der kan man også lige skrive lidt i. Og endelig så er der jo en mail på papiret, der nok lige kan skrive til os. Ganske kort. 3 linjer, så vi er super glade. Det er bare lige det, jeg vil sige. Tak. Og jeg har lov til at sende for jer, det kan lige vide af Viggo her, at det ikke lige på. Der var lige du må hellere selv. Nå ja, det er fordi, altså, vi har forsøgt at få pressen til at komme. Vi kan så ikke lade skøre P4 Nordjylland. Hvis der er nogen af jer, der hører det derhjemme, så har I hørt min stemme. Jeg har forsøgt at lokke dem til at komme her i dag, men det kunne de så ikke lige lukke. Men i hvert fald, de spillede lige lidt fra forestillingen her, og så sagde jeg sikkert noget klogt. Jeg fik fremlagt noget, og han kom ind på noget med den nye skolereform. Det kom vi hurtigt udenom. Ja. Så I er allerede helt i Nordjylland. Ja, men så er vi klar til at gå i gang, og vi håber, I har glædet jer, og det har vi i hvert fald, glædet jer til at vise forestillingen om sibelipperne. Og meget kort, så handler det altså om de her sibelipper, som er landet her på Klosterhøjskolen. Det er lidt af en uheld, det hører I her under forestillingen. Her er skoleradioen med breaking news med utrolige nyheder. Her på denne skole, hvor elever, lærere og forældre netop nu er forsamlet, er der udbrudt kaos. Vi har vores udsendte reporter Pelle Frisk på stedet. Og Pelle, hvad kan du fortælle, Pelle? Jeg står her foran skolen, og det forlyder, at skolegården flyder med små runde tingster, og rundt omkring løber nogle små væsener, der ser meget mærkelige ud. Og over mig, der svæver TV's nyhedshelikopter, og det forlyder også, at politiet er på vej. Nu lyder der så meget larm inden for skolegården, at jeg dårligt kan høre mig selv. Det lyder nærmest som om disse små såkaldte væsener råber og skriger. Er
Du lytter stadig til Skoleradioen, hvor vi følger dramaet på skolen. Vi har vores reporter Pelle Frisk på stedet. Og Pelle, hvad kan du fortælle, Pelle? Ja, her ved skolen svæver nyhedshelikopteren over mig, og politiet ankommer netop nu. Herr overbetjent Undergaard, hvad er det, der foregår? Lad mig sige det på den måde, at der i skolens skolegård ser ud til at befinde sig nogle runde tingester, som nærmest ligner tallerkener. De mener vel ikke flyvende tallerkener, herr overbetjent Undergaard? Det er som sagt ikke til at sige, før vi har set nærmere på sagen. Så for den, nu lyder der igen larm inden for skolegården. Hvad siger I i radiostudiet? Har I hørt noget om, hvad der kan være? Ja, vi ser netop nu på tv live-billeder fra deres nyhedshelikopter. Vi kan se en masse små væsener, som løber rundt i skolegården, og netop i dette sekund løber de ind i den sal, hvor skolens elever, lærere og forældre sidder forsamlet. Pelle, hvad kan du fortælle, Pelle? Der er ikke noget, hvad du siger. Der er ikke noget, hvad du siger. Overbetjent Undergaard, hvad er det, der foregår? Lad mig sige det på den måde, at vi har fået tilkaldt en ekspert i besøg fra andre planeter. Og denne modige ekspert er lige nu inde og kaste et blik ud over skolegården. Og her kommer eksperten netop tilbage igen. Jamen, det var dog så sandelig en meget lille ekspert. Ja, det er Søren, som går i 6. klasse. Det var desværre ikke muligt at finde en eneste voksen, der ved noget som helst om, hvad der foregår.
Jamen, så vil jeg spørge dig, Søren fra 6. Hvad kunne du se inde i skolegården? Jamen, jeg kunne se en masse små, runde fartøjer, og der er ingen tvivl om, at det er flyvende tallerkener. Hold det op, så vi har fået besøg ud fra verdensrummet. Men Søren fra 6, kan du også sige fra hvilken planet? Som ekspert kan jeg sige, at det må være de drilske sibelipper, der kommer lige heroppe fra månen. Må jeg lige bryde ind og spørge dig, Søren, ekspert fra 6. Hvad kan vi frygte fra disse sibelipper? Det værste er, at de driller og driller på alle mulige måder, stiller urene tilbage, sender forkerte sms'er, og det er værre. til Skoleradio med utrolige nyheder. I dette øjeblik løber små vilde rumvæsener rundt i skolegården. Vi har vores reporter Pelle Frisk på stedet. Og Pelle, hvad kan du fortælle, Pelle? Jeg står her med lederen af politiets indsats på stedet. Det er herre overbetjent Undergaard og Undergaard. Hvad er det, der foregår? Lad mig sige det på den måde, at vi har sendt vores tilkaldte ekspert Søren fra 6. ind i skolegården for at forhandle med rumvæsenerne. Har politiet virkelig sendt et barn ind til rumvæsenerne? Ja, det var ganske enkelt ikke muligt at finde én voksen, som tør at gå derind. Jamen, kan det ikke være farligt? Jo da, det er jo derfor ingen voksen tør gøre det. Hallo, politiet kalder Søren. Hallo, skifter. Ja, det er Søren her. Jeg står netop og snakker med nogle af civilipperne, der er kommet op fra månen. Og så er de ved et uheld landet her i skolegården.
De fortæller, at de selv går i skole på morgenen, og at de uden at få lov tog på en tur i skolens enmands flyvende tallerkener. Og hvad skete der så? De fortæller, at da de fløj over skolen her, så kom der pludselig en helikopter flyvende over hovedet på dem. Og på grund af lufttrykket fra helikopteren blev de nødt til at nedlande her i skolegården. Det er altså TV's nyhedshelikopter, der er skyld i det hele. Det må jeg sige. Det er nyhedshelikopteren, der selv har fået nyhed til at ske. Det er jo lige godt en nyhed. Civilipperne siger nu, at hvis ikke de kommer hjem til morgen inden en time, så vil der ske noget frygteligt. Og nu er nogen af dem, der løber ind i salen. Taler vi om salen, hvor elever, lærere og forældre netop nu sidder forsamlet? Ja, den sag. Og jeg kan se, at... Vi har et drilleøje, vi styrer med vor hår. Skal du lade være at støje, så ser det, hvor du går. Så ser det, hvor du går. Så ser det, hvor du går. Drilleøje ligger og er vores bedste ven. For hver gang at du kigger, så kigger det igen. Så kigger det igen. Så kigger det igen. Jeg prøver til, og det er en fjernkontrol. For vi er sygelige, og vi er en uforhold. Vi er en uforhold. Vi er en uforhold. Der er huske gælde, så kan du lige tro nej. Det kan du roligt glemme, for øjet finder dig. For øjet finder dig. For øjet finder Vi har et drilleøje, vi styrer med vor hår. Vi ser i morgen nøje, som om det var i går. Som om det var i går. Som om det var i går. Hallo, det er Søren, der kalder politiet. Kom ind. Det er politiet her, skifter. Jeg står her og taler med alle civilipperne. De siger, at de lover at lade være med at drille mere, hvis eleverne her på skolen vil hjælpe dem med at komme hjem til månen. For hvis ikke de kommer hjem inden for en time, så sker der noget forfærdeligt for dem. Hvor i består dette forfærdelige dog? Ja, det er de netop ved at fortælle mig lige nu. De siger, at... nej. Nej, det er skrækkeligt. Og hvad sker der så, siger de? Nej. Hvad sker der? Hvad sker der? Hvis ikke de kommer hjem til morgen straks, så får de ingen fredagsslik. Fredagsslik? Ja, og de siger, at måneslik er det bedste slik i hele verdensrummet. Måneslik? Ja, måneslik. Måneslik. Det elsker vi, ja det gør vi.
til Skoleradioen. Ja, det sidste vi har hørt er, at disse civilippere har brug for hjælp fra skolens elever for at kunne komme tilbage til månen. Og Pelle, hvad kan du fortælle, Pelle? Ja, det er sådan, at civilipperne har fortalt, at hjemme på månen, der starter man en flyvende tallerken ved at skyde den afsted med en kæmpe stor elastik. Og da man ikke har så stor en elastik her på skolen, så har Søren fra 6. fået en fantastisk god idé. Det er Søren her. Lige nu har skolebørnene taget hver sin flyvende tallerken i hånden. Ombord på hver fartøj er en sibelip klar til at flyve hjem til månen. Hjem til månestik.